Ja, men det fedt, vi har alt muligt. Vi har alt det der fint, ikke? Men det her. Uh. Den her er fin nok, altså. Alright. Lad os starte med den her. Så lige alt det her lort af. Perfekt. Burde jeg måske lige unpack. Okay. Alright. Hvordan så gør man der? Nogle pile. Skal man gøre det her? Oh shit. Det er godt. Det er sjældent noget svært der. Perfekt. Nu vi go. What the fuck? Det sidder fast på sådan en side. Men vi har Evans G2 Clear 10 inch, tror jeg. Nej, det er 10 inch. 12 inch. Og 16 inch. Jeg skal nok starte med den her, tænker jeg. Skal vi lige have det der i? Okay, fuck man. Har vi det? Det er ikke så god tattoo, men det virker. Se hvad det kan.